velkommen til den sidste opdatering i Tabs 2 Remix er kommet, og der er utrolig meget nyt, jeg skal vise jer i dag. Jeg er først at kigge på Juice WRLD, og alt det, I ser her, kan man få gratis, som jeg fortæller om senere i videoen. Jeg har fået Juice WRLD Jobcannon, som healer med Spacious. Man kan nu have sko på ind i Fortnite, hvilket er ret fedt. Ikke nok med det, at Candy Corner tilbage med både Mythic Charge Shotgun og Shotgun Launcher, som er sindssygt grinende at hoppe rundt med. Derudover har vi fået meget nyt, vi også skal se på, så husk at se videoen helt til slut, for du har ikke lyst til at glemme af noget som helst. Hvis du kunne tænke dig at vinde et valgfrit skin fra Item Shop, der var en konkurrence, så lyt med. For at deltage, skal du gøre følgende. Som det første skal du abonnere, hvis du allerede har gjort det. Så skal du like videoen. Efter det skal du ind i Fortnite Item Shop og skrive en kode ind Golden Jay. Det støtter mig, og jeg får en del af det, hvis du køber noget. Til sidst skal du skrive en kommentar, at du har gjort alle tingene, og hvad du hedder ind i Fortnite, så jeg kan tilføje dig, hvis du vinder. Jeg finder vinderen den 8. december, så husk at lave din kommentar. Man har 24 timer til at svare tilbage, og ellers finder jeg en ny vinder. Den 29. er det Black Friday, og jeg udgiver den her helt nye brandvarme Golden Jay merch kollektion. Ikke nok med det, så vil der også være en lille og en stor Black Friday box, der indeholder en hel masse sindssygt fedt merch, hvor man kan spare rigtig meget. Hop ind og tjek alt sammen ud på Black Friday den 29. november på goldenjay.dk. Så nu falder så op i bussen, og dernede, som I kan se, altså der, hvor jeg må se Juice WRLD sådan ud bagved derved, lige der bjerg derude. Så jeg håber, vi kan nå hen til det, men det kommer lidt an på, hvordan zonen er. Vi skal faktisk hele vejen derover til, altså der, jeg Candy Corner er, hvor man kan få Shockwave Launcher, og det er altså sindssygt sjovt. Det er min favoritvåben, tror jeg nok fra, ja, hvad var det, chapter 2 sæsonen, 3 eller sådan noget. Sindssygt fed mythic, og der er mange, der skal derhen, kan jeg se, fordi så alle dem her, de kigger derover i. Så det burde, at vi skulle lande op på den der værstation deroppe, som man kalder det. Og så kan jeg se, jeg har fået sko på. Det er altså ret sjovt, man kan det. Og der er kommet flere sko ind i Item Shop'en. Og jeg ser mange der dernede. Og så meget looter der heller ikke slet ikke til. Ja, så mange personer der. Så jeg tror, det er meget godt, at vi lander herop. Og der er kommet så mange nye våben tilbage. Og ja, Items har også fået jetpack. Så lad os se, om vi er heldige og kan finde alt det. Jeg har det i hvert fald for os selv herop, hvilket er ret luksus. Jeg havde ikke lige regnet med. Lad os skynde os at få looter alt sammen. Har vi en AR? Har vi her? Shotgun og minis? Ja, perfekt. Pænt, der kommer nu. Hvad skal du herop? Kom her. Du ramte mig med charge'en. Ej, 85. 95. Ej, det var endnu et kæld. Så lad os lige få på minis. Den shotgun, du skød med, det er altså en af de nye, der er kommet. Og det er charge shotgun. Den fungerer altså lidt anderledes i forhold til en normal shotgun, fordi i stedet for, at den skyder med det samme, man trykker, så kan man vælge at charge den op, så den kan gøre mere skade. Hvis jeg holder nede nu, så charge den op, som I kan høre. Og så når jeg giver slifte, så det er, jeg skyder. Så lad os prøve at tage den med. Så skal man spille en lille smule anderledes, fordi som sagt, man kan ikke bare skyde med det samme. Den der tror vi tager med. Intet medic eller noget, vi lige kan heal med. Det er lidt ærgerligt. Jeg vil sygt gerne have. Læg noget herop. Nej. Og den her, der var der kul, vi kan tage. Super. Vi har både bilen, vi kan tage. Vi har også helikopter, vi kan. Jeg tager hen til Caddy. Jeg tror bare, vi tager bilen. Så lad os se. Bossen går så rundt dernede. Og der er en, der står der. Okay, du har stadig meget liv. Lad os se derovre. For tæt på. Er de ved at tage bossen måske? Det er ikke til at vide. Nice. Kan de tage bossen ud nu? Så går vi sådan der. Jeg fik dig. Så har vi Shockwave Launcher. Har vi det her? Og Mythic. Har vi også det her? Der kommer en nu. Kan vi sådan her? Charge op. Kom så. Ham for 134. Ej, det var endnu et kæld. Okay, sindssygt nok. Og sindssygt, vi kommer ned og... Jeg får den her charge her. Det havde jeg virkelig ikke regnet med, men... Altså, prøv lige at se, hvor meget loot der er her. Prøv lige, vi skal have Big Seal, fordi vi skal så meget heal op. Og vi har også keycardet hen til den der vault, der er. Så lad os prøve at tage det med. Og her der har vi faktisk også jetpacken. Så hvis jeg tager den lige om lidt, når jeg har fået ladt sådan der, så er det altså ikke ligesom den der jetpack, der var med i. Det sidste chapter, den her, der er det... Der er ikke noget, man kan boost. Det er bare... Jeg flyver sådan der. Den er altså meget sjov med, men... Nu har vi altså Shockwave Launcher. Så i stedet for tager vi lige... Ja, minis med. Men Daisha kan vi også lige få poppet. Fordi hvis nu der er en derovre, vi skal fight. Og jeg har lyst til at tage den der attack med. Men vi skal prøve den her nye her. Der har vi majs. Kan vi også lige gå ned. Så der er bananer. Det tager jeg også gerne. Der var snipet, vi lavede her på det ene kæld. Og så herovre, der kan der også være sådan sindssygt mange frugter og sådan noget. Hvis de prøver at komme ind og kigge. Hvis ikke du har taget dem. Okay, det har du. Men ja, volden, den kan være derovre, som vi kan se. Og så når vi har taget den, kan vi måske prøve at tage hen til Juice WRLD derovre. Det ser altså vildt ud, det der er lavet. Der er ikke nogen, der sidder og gemmer sig. Jeg må heller lige gøre sådan her. Hvis nu der er en. Var der en herinde? En, der glitterede ind på en eller anden mærkelig måde. Så jeg klar hævet foran. Det ser frit ud. Så skal der bare lootes igennem. Men vi kan få spændende ting. Og husk armoen her, fordi den anden bruger altså rocket ammo. Og der har vi også Juice WRLD Chuck Cannon. Så den der skal med. Så ikke med de her to. Så tager vi Chuck Cannon. Så nu har vi altså Charge. Og har vi ikke noget bedre end den der. Måske skal vi tage Rapid Fire. Den er altså sindssygt laser. Så er vi The Kids Green Egg Launcher. Så har vi Spacious til at kunne skyde os selv med at heal. Der er en herude foran. Han får 114. Yep, det var endnu en kæld. Ej, der er en til her. Hvad ved du, makker?
du vil ud til mig simpelthen. Det skal du da have lov til. Altså, det er jo en gavebrud med kælds lige nu. På 7 kælds allerede. Vi kan bare spise med den der. Ja, usual. Altså, så fedt. Og en krone også. Jamen, det er alt for lækkert, det her. Så er vi klar til at tage ind i den næste zone. I får spaceet. Og vi helst gennem de her. Jeg chokker især med den. Må vi op på en bak. Så jeet. Så er det bare afsted. Hen mod det næste derovre. Og lige skrive ned i kommentarfeltet, hvad I synes om den her opdatering her, fordi altså kommer så meget nyt og fedt med de her sko her. Og splash. Altså hver 20. sekund, man får en ny af de her splashes her. Så vi skal bare fortsætte den her vej her. Det er heldigvis ind i næste zone. Så det er helt perfekt. Og splash igen. Det er fedt med den der. Du kan godt lige bruge et big shield eller mini bare lige for, at det går lidt hurtigere. Og jeg er så klar til bare at bruge den her shock launch her. Charge shotgun op. Så bare lande på nogen og give dem en lige i hovedet. Altså en fed combo med charge shotgun og jeg kan chokke med launcher. Og så jer, der har efterspurgt, om der kan komme flere The Rank videoer, så kan jeg glæde mig, at der kommer ind i næste uge. Fordi på onsdag, der kommer en video ud, hvor jeg rammer Unreal. Og den skal I virkelig glæde til, fordi det var noget af nogle games, jeg havde. Så nå Unreal på en måneds tid. Altså, solidt klaret. Og så lige få healet lidt mere. Og vi er klar til at yeet lidt. Og yeet! Så lige gør sådan her det sidste stykke. Man lige sådan kommer lidt hurtigere og bevarer momentum. Jeg ved, at der kun er 12 andre tilbage. Og det dør lidt hurtigt, synes jeg. Jeg tror, vi tager taxaen. Og det, der kan jeg så se mod i baggrunden, ser så vildt ud, men jeg skal prøve at køre hen til et sted herovre, fordi det ser så også ret cool ud. Og så vil der den 30. november kl. 8 om aftenen, mener jeg. Der vil komme en koncert ind i Fortnite med 4 artister. Det er altså Snoop Dogg, Eminem, Ice Spice, Juice WRLD. Han lander bag mig. Wow, du har boo. Og der er shit, der har proximity ham bagved. Altså mange de her. Åh, yeah. Vi skal altså stadig derovre til. Det bliver jeg nødt til. Det her, der kan man se mod baggrunden nu. Jeg står midt i vejen. Altså her, der kan man se, der kommer sådan nogle lydbølger. Som altså, jeg hører Usuals musik. Ja, så cool lavet. Så har vi stedet her. Dem, der kan man hoppe på, så får man lige noget. Ja, healing faktisk. Så bliver de der butterfly rift rundt. Og en dernede. Nej. Åh, du stirrer. Hvordan kan du være så stirrer? Hvad har du lavet, Marker? Så går det bare kan plaf igennem. Så åbner du. Jeg var så klar på det. Jeg har en der charge shotgun. Det er altså proximity. Det vil sige, hvis man rammer tæt på en, så eksploderer den. Hvis jeg tog den der, og så lige laver sådan et prøveskud her. Så vil den gøre sådan noget. Jeg tror, det er 70 skade. Lad os se, står det ikke herinde? Jo, 70 skade. Så den er så også meget god. Vi kan få de der grenades til at bounce rundt. Så den er altså ikke helt skidt der med, men lige nu har vi desværre ikke plads, fordi vi har så de to nye mifics. Så kun 800 tilbage nu. Og apropos Juicefuld, som står derude, så er det gratis den her, man kan få. Det får man ved at logge ind på Fortnite mellem den 25. november kl. 15 til den 31. november kl. 4 om natten. Så hvis man logger ind mellem det tidsrum, så får man altså, hvad sker der næste dag? Der er kørt bil derovre. Så det er altså meget fedt, både for skin og alt andet, I kan se her. Så det skal jeg i hvert fald logge ind og have. Og derovre. Yeet. Du ramt. 24. Ej, det er der igen. Kom så her. Og den her rapid fire, den lægger sig bare fuldstændig. Der er en bagved. Og yeet. Hvor er du henne? Au. Du sidder og gemmer dig simpelthen. Og for 48. Vi får splashet. 33. Skal jeg yeet op og skyde dig? Ja, det er vi ude i. Hvad så? Åh, det er det ikke. Yeet. Vi tager lige væk, fordi jeg tænker, der er virkelig godt kramme. Jeg gad så godt lige finde nogle minis, fordi jeg har ikke så meget liv. Nej, der var ikke nogen. Åh, stadig efter mig. Du vil bare ikke lade mig være. Yeet. Jeg skal afsted nu, og det er med det samme. Og der er den altså sindssygt god at bruge den her. Det er nok en af de bedste måder. Vi får spaceet. Desværre er jeg ikke ind i zonen. Det er lidt ærgerligt. Lad os lige flippe ind i Weeping Woods og få farvet nogle match, fordi jeg har så meget brug for. Oh, what? Det lød som en program der med den. Det gør jeg åbenbart ikke. Det var sindssygt mærkeligt. Så er der stadig en rimelig god spiller tilbage i hvert fald. Den skal være jeg meget opmærksom på. Så lige få spaceet igen. Hvor er der en hernede? Og sin pamer. Jeg står mellem to lige nu. Der er ikke lyst til. Så vi tager lige en tur på skovtur igen. Hvor er en der? Nice. Vi får spaceet. Hvad er din? Den havde to stykker. Luksus. Nu er vi fuld metal. Jeg kunne stadig godt lige bruge noget. Der er tre af sådan noget. Jeg ved, at der kun er tre andre tilbage nu. En, der lige har åbnet airdroppet. Yeet. Åh, den sad sindssygt godt. Det er godt nok. Så splash. Og der er stadig en, der kigger med. Jeg sniper efter mig. Det er ret vildt. Mange pixels er det der. Et stykke. Og der har været flere, kunne jeg godt være fristet til at tage. Selv med så rocket launcher. Og nu er vi fuld mat. Men nu skal vi bare lige finde, hvor de sidste to er. Lad få dem til at fight lidt herovre. Jeg tror, du har Simo, fordi du står virkelig og kigger den her vej her. Den der måske på airdroppet der. Sådan du går hen til det. Du gør sådan der. Yeet.
Prøv at se den bagfra. Au. Nej, jeg kunne ikke nå at shockwave væk. Og så får vi den tredje. Og kort af den der minigun der, som det er også bare laser. Men selve den her opdatering i sig selv, altså et kæmpe win. Den er så fed. Og hvis du også synes det, så glem ikke at give videoen en kæmpe stor like. Og ellers vil jeg sige tusind tak, hvis du så med. Vi ses i næste video.